Hej. Dagens øvelse er en længdekontrolsøvelse med potter. En øvelse, du kan lave hjemme i stuen, hvis du har tæppe. Øvelsen går ud på, at jeg skal slå min bold så tæt på væggen, uden at ramme væggen. Jeg tager så 3 bolde, og så prøver jeg at slå min bold så tæt på væggen, jeg kan. Og så går jeg hen og markerer den bedste af de 3, og så prøver jeg næsten at se, om jeg kan slå den rekord. Og så kan man have et eller andet mål for sin øvelse. Man kan sige, at jeg kan inden for 5 cm. Når jeg så har nået de 5 cm, så kan jeg ændre min afstand og prøve en ny længde. Så får jeg hele tiden en ny fornemmelse af længden på en pot. Og det giver en fantastisk fornemmelse, når vi kommer ud til foråret og skal potte igen. God fornøjelse.